alle sammen. Velkommen til den her video, hvor vi i dag skal lave en elcykelvlog, hvor vi er jo lidt... nu skal vi ikke køre på den. Fuck det. Vi kommer måske også til at lave andre videoer, hvor vi kører på lime-elcykler, eller de der, eller elløbehjul, eller el-skateboard. Det finder vi ud af. Nu skal vi lige teste nogle topspeed på de her to kværne. Ja, der kommer lige en dame. Men hvad hedder det? Vi holder lige nede i en tunnel, som I nok kan fornemme. Og vi kører lige over til sådan en bark, hvor vi starter med at teste nogle topspeeds. Det er lige heromme. Vi kører lige over til barken. Det er lige heromme. Der er lige en Kawasaki. Ja. Vi kører nu igen, så op på cykel. Ja. Og vi har sådan en bark her, der er relativt stejl, så vi kører nedad. Der er en lille bilstøj i baggrunden. Lige der. 45. Jeg tror, vores rekord er 50. Det var godt. Jeg tror, vi kan komme herop her. Nej. Vi har lige byttet cykel, så det er Louis, der kører på filmeren, og ja, den som burde køre hurtigst. Mennesker derovre, og vi gad ikke lige at køre forbi dem med 50 i timen, imens de var der, så vi kører lige over til et andet sted, hvor vi kan køre hurtigt, hvor der nok ikke er nogen mennesker. Så vi ses. Jeg tror, letbanen kommer. Vi er altså ved bakken, hvor jeg ved ikke lige, hvor godt I kan høre mig, men nu er vi ved bakken, hvor vi lige skal op for enden. Så er Thijs lige kørt op på enden af bakken. Jeg ved ikke, om I kan se ham. Jeg kan ikke se noget. Han kalder lige. Okay, så basically det der lige skete, det var, at jeg havde lige kørt hurtigt, som så jeg kom ikke særlig højt op.
Men, ja, men så var der en mand, som væltede, og så blev vi lige nødt til at se, om han var okay. Og så snakkede han engelsk, men han er akavet, men ja, jeg var okay. Hans cykel var ikke. Okay, vi kører lige hen til et sted, hvor vi kan drikke en Red Bull. Nej, jeg tror ikke, vi har taget Capri-Sun med. Vi kører sgu lovligt, eller cykler dagligt. Det var ikke bare noget. Ja. Ja, altså vi har lige fået en eller anden mystery dragon. Sådan en labubu noget. Okay, der er en god en. Ja, vi har fået den samme, så. Det er faktisk meget. Det smager bare æble. Nå, men vi holder lige en pause for at få lidt at drikke og lidt at eat. Chips. Men imens så tænkte vi, at vi lige kunne fortælle lidt om hvad vi gerne vil, og hvilken kanal vi er og sådan noget. Vi kan lige så godt sige det nu. Det er en kæreste. Bare lige for at få det på plads. Det er ikke en kærestekanal. Ja, men hvad hedder det? Altså vi kommer nok til at lave sådan lidt af hvert content. Noget vlog, noget... Ja, lidt af hvert. Nogle sjove videoer, hvor vi har allerede nogle idéer til nogle sjove idéer. Vi ved ikke, om det bliver sjovere, eller om det bliver lange. Men ja, og egentlig mere bare sådan en lille hyggekanal. Det er små sjove videoer, og ja, måske potentielt nogle videoer fra koncerter, vi spiller. godt. Men ja, okay, det kommer ikke til at ske. Måske. Ikke lige min plan, der står og synge babo i babo. For det hele dagen. Og vi er jo sådan nogle med scooterbloggers. Ja, vi er scootergang. Ja. Vi kan køre hen og finde spejlsved bagefter. Ej, hvor fanden filmer du? Der kommer lige en person, der vi skal lige slås. Vi gør faktisk noget meget risky. Vi kører på noget, der er pisse hammerne og lige ude foran et bakselskab. Jeg har lidt for meget i. Vi har lige skiftet cykel. Så nu er jeg på den blå. Okay, så nu kører Louis lige op, så vi pauser lige hurtigt. Fuck! Nu jeg fik lige på video, at jeg fucking væltede den. Wow, så det bliver opført med. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er ikke noget med vild bakke. Der er elcyklerne her, der er heller ikke noget støddæmper på eller fodsuspension, så det er lige, hvad det kunne blive til, men ja. Så skal vi lige have den i, vi tager den i fjerde, og vi tager den i 5 minutter. Så. Øj, den er jo ikke spændt. Så gå lige ned og like og subscribe på det her. Wow. Ikke, jeg har. Let's go. Lad os gøre derude. Vi laver lige julespil. Ja. Og lige på græs i stedet for sten. Ja. Lige lave julespil. Jeg skal lige have noget lave her. Det må I da kunne høre det der. Ellers så kan I nu. Nu kommer Thijs. 10 sekunder. Okay, tusind tak for at have set med i den her vlog. Ses, Røvhuller!
like og subscribe, og skriv ned i kommentaren, hvis I har nogle idéer til videoer. Og hvis I har nogle køretøjer, vi ser os på, så husk at like og subscribe, og vi ses!